Hvad? Ja. Julemanden. Ja, til højre. Ja. Okay. Ej, nej. Det er sgu flot, hva'? Mm-hmm. Det kan vi godt se, der er noget med lyset nede på. Ja. Altså, man kan bare tage nogle stykker, så kan man have lille. Ja. Ja. Det. Vi prøver med det andet lys, det derude. Ja. Ja, det er dejligt at have nogle billeder med hinanden. Ja, for fanden, det er ret, det er fint. Så kan man så stille den ned. Nej, det kan. Nå jo, man kan trykke på en knap her. Så skal den lige... Det er vores engelsk collage.